Jo, den har en. Ja, det er godt. To drotter sad på bøgekvist, så gode venner var de ved. Den ene sagde, jeg elsker dig, den anden sagde, forrav det mig. Den første sagde, min bedste mor hun havde en lille hvid kanin, og da den første killinger, vi syntes det var et grin. Men da de blev for mange, så sendte vi dem til Jylland mellem Senneve, som en runestav er lang. Runerne er splitter gale, inde midt i Danmark, dejlig svang og vinge, lugt med bølgen blå, hvor de voksne danske drenge sejler og bader. Men da de hjemme skulle, så var de skide fulde, og så sang de, Kong Christian stod ved høje mand og holdt sig fast på en trepælsland. På hovedet havde han en vældig flot kalot, der klædte ham så påskårskård. Men den har tysken hånet og trådt den under fod, men dertil er kalotten for gammel og for god. Min fader og min mor, de savte disse ord. Hvem skal så pløje markerne, og hvem skal græsset slå? Det skal som Indiens vej, men hans liv var fuld af sten. De bar ham over heden. I natten klam og kold, bag Fredericia vold, og forventningsfuld og tavst, og denne her en bold. På gaden er strødt halm, man hører fjendens malm, det tårner gennem byen og gør luften kvalm. Soldatens hjerte banker, han ved jo, han skal frem. Han beder til vor herre, han tænker på sit hjem. Der lyder det bylders bud, vi er sultne. Vi er sultne, skal vi ikke snart have mad? Jo, hønsebøder, guldrødder og halsen af en svane. Den, der kysser pigerne, han har en hæslig vane. Han skal leve, ja, han skal leve. Ja, Gud skal han så. Det var fandme godt, Bertel. Tak skal du have. Kan du så høre den nu? Ja.